Introduktion til differentialregning. Differentialregningen beskæftiger sig med, hvor meget en såkaldt afhængig variabel ændres, hvis der sker små ændringer i den variabel, den afhænger af, den uafhængige variabel. Forholdet mellem ændringerne i henholdsvis den afhængige og den uafhængige variabel kaldes differentialkvotienten og spiller en central rolle i differentialregningen. En funktion er differentiabel, hvis dens graf er glat og sammenhængende, det vil sige uden knæk, spring eller spidser. Lad os kigge på et eksempel. Vi har her et koordinatsystem, hvor den lodrette akse bliver kaldt for y-aksen, og den vandrette akse bliver kaldt for x-aksen. Vi ser her en funktion. Det ses tydeligt, at funktionen har et knæk. Derfor vil den have to halvtangenter, der ikke ligger i forlængelse af hinanden, så funktionen er ikke differentiabel. Lad os se på et andet eksempel. Her ser vi, at funktionen f springer i et punkt. Man siger, at funktionen er diskontinueret i dette tilfælde. Funktionen vil derfor i samme punkt have to halvtangenter, der ikke ligger i forlængelse af hinanden. Og derfor er funktionen f heller ikke differentiabel. Nu ser vi en tredje funktion. Denne funktions graf er både glat og sammenhængende, og vi ser, at grafen har en tangent i et hvert punkt. Funktionen er dermed differentiabel. Lad os kigge på et andet eksempel, hvor x-aksen måler tiden og y-aksen måler afstand. Funktionen f er afhængig af den uafhængige variabel tid. Vi ser nu en tangent til funktionen. Tangenten bruger en tid x2 minus x1 på at tilbagelægge en afstand y2 minus y1. Lad os forstørre punktet med tangenten omkring røringspunktet. Nu ser vi, at tangenten følger kurven tæt i en lille omegn omkring røringspunktet. Vi ser nu, at grafen samt tangenten i tiden x4 minus x3 er mere sammenfaldende end i tiden x2 minus x1. Lad os forstørre punktet med tangenten omkring røringspunktet. Nu ser vi, at tangenten følger kurven endnu mere tæt i en endnu mindre omegn omkring røringspunktet. Vi ser nu, at grafen samt tangenten i tiden x6 minus x5 er mere sammenfaldende end i tiden x4 minus x3. Bliver vi ved med at forstørre, vil vi til sidst ikke være i stand til at skelne mellem tangenten og grafen for funktionen. Tangentens hældning er defineret som tilvæksten i afstand divideret med tilvæksten i tiden. Med andre ord, så måler tangenten den øjeblikkelige hastighed. Lad os kigge lidt nærmere på differentialkvotienten. Differentialkvotienten defineres som den grænseværdi, som differenskvotienten nærmer sig til, når tilvæksten i x går mod 0. Vi tager udgangspunkt i en sekant. Vi har en funktion, der har forskriften en halv x i anden plus 1. Den røde rette linje er en tangent til grafen for funktionen. Den blå rette linje er en sekant, der skærer parablen i to punkter. Vi ser nu, at sekantens hældning ikke helt er lig med den søgte tangents hældning. Vi ser, at sekantens ene skæringspunkt med parablen er i x0, f af x0. Og det andet skæringspunkt med parablen er i x0 plus tilvæksten på x-aksen, f af x0 plus tilvæksten på x-aksen. Så vi kan definere sekantens hældning som tilvæksten på y-aksen divideret med tilvæksten på x-aksen, hvilket vi kan skrive som følgende. I tælleren har vi altså tilvæksten i funktionsværdien. Den kan både være negativ eller positiv. Her er den tydeligvis positiv. I nævneren har vi tilvæksten på x-aksen. Hvis vi nu erstatter venstre siden af lighedstegnet med højre siden, får vi følgende brøk. Læg mærke til, at denne brøk er blot en omformulering af den for oven. Vi regner lidt på tællerens første led, og bagefter hæver vi minusparentesen. Vi ser nu, at vi kan forkorte to led væk. Tilbage har vi så en lidt mere simpel brøk. Vi kan dog yderligere forkorte de to sidste led væk. Det ses tydeligt nu, at man kan forkorte med nævneren i hvert led i tælleren. Vi kan se, at sekantens hældning er på en halv gange tilvæksten plus det første skæringspunkt med parablen x0. Men læg dog mærke til, at vi er interesseret i grænsetilfældet, hvor tilvæksten i x går mod 0. Derfor er sekantens hældning i grænsetilfældet lig med x0. Når tilvæksten i x går mod 0, skriver man normalt
f mærke x er lig x0. Og det er så differentialkvotienten. Lad os se det, vi lige har gennemgået fra et grafisk perspektiv. Vi reducerer tilvæksten i x. Vi ser nu, at sekanten samt tangenten i grænsetilfældet går ud i 1. Hvis vi skal være helt præcise, så får sekanten og tangenten aldrig præcis samme hældning, men altså, det bliver uendeligt tæt på.